På onsdag er det altså toppen og cremen af folk inden for dansk mode og design, der er samlet til Dansk Fashion Award i Glyptoteket. Vi har verden stående her. Det er Christiane Schaumburg-Müller. Godmorgen, Christiane. Godmorgen. Velkommen. Tak. Og Kim Grenaa, som jo altså sammen med Uffe Buchard sidder og trækker i alle trådene i baggrunden for at få det hele til at hænge sammen. Godmorgen og velkommen igen, Kim. Godmorgen. Vi ved jo, at der er et åbningsnummer, som er et danseshow. Og så tænker jeg lidt sådan her få dage før selve awardshowet. Er I så dem, som er sådan helt rolige og har styr på det? Eller er I sådan høns uden hoveder, som vælter forvirret rundt mellem hinanden og skriger? Altså, med hensyn til resten af showet, der synes jeg, at der er ret roligt. Ja. Men det der danse noget, det var måske lige lidt mere. Der har vi taget munden lidt for fuld. Altså, jeg synes jo, at jeg danser ret godt. Men det er jo på en højtaler i en tanktop på en eller anden homoklub i Barcelona. Ja. Og det viste sig så, at det der dans, fordi nu i lørdag skulle vi så mødes og øve det. Det var et andet koncept. Men det er sådan meget aerobic-agtigt. Det er sådan noget med at tælle hele tiden indeni, og jeg føler mig faktisk sådan lidt som en høne. Ja, du sagde faktisk, at du var bedst til det der dans, hvor du kun skulle bruge underlivet. Ja. Men jeg gætter på, det er Christiane, der har presset den her lille overhovedet på det. Altså, jeg vil sige, det ender meget som Jarl Cole på den måde, at mig og Uffe gør lidt sådan noget. Og så der... Nej, der gør alt muligt. Og derfor så ser det helt fantastisk ud bare at bevæge sig lidt. Og det, man måske kan se, hvis man lytter med på radioen, det er, at Kim, når han siger godt sådan noget, altså lige løfter hænderne lidt foran sig. Så hedder det ikke... For murmyldyr, ja. Der sidder og er lidt nervøs i et eller andet. Det er ligesom ja. Det, da jeg skulle lære Uffe og Kim, det, så sagde jeg, de er jo ikke for de der hænder ind, så måtte det blive til gå, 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 kanin. Så hænderne er sådan nogle kaninhænder. Ja. Men det bliver ret vildt. Ja. Så derfor er det en fordel at have Christiane og hele ensemblet bag ved os. For så tror jeg faktisk ikke, man opdager, hvor ringe vi faktisk er. Men ja. Altså, point for entusiasmen, som jo også gjorde, at du var nødt til at bevæge dig væk fra mikrofonen. Ja. Og lige lave 1, 2, 3, 4. Kanin. Og 4. 1, 2, 3. Kanin. Sådan. På onsdag er der jo altså Dansk Fashion Award midt i København. Og jeg står sammen med Christiane Schaumburg-Müller og Kim Grenaa. Og vi skal lige prøve nu at rekonstruere noget af åbningsnummeret. Så hvis du ikke har mulighed for at være til stede, det er jo en lille lukket kreds af modemennesker, der er samlet. Så får vi nu altså noget af showet her at se. Christiane, du sætter os i gang, ikke? Jo, jeg sætter i gang. Altså det I skal lære nu, det er jo faktisk noget af det, som er blevet taget lidt ud, fordi det var for svært. Men nu ser vi, om okay. I kan følge med, ikke? Ja. Vi mangler en. Kim har jo prøvet det før, jo. Ja, men det gik ikke så godt. Det gik ikke så godt. Okay, og vi prøver. Ja, I siger, gå, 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 klap, klap. Gå, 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 klap, klap. Så kommer kaninen. Ja, siger den. Kaninen. Den siger, gå, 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 kanin. Gå, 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 kanin. Det kører da meget godt. Okay, så prøver vi. 5, 6, 7, 8. Da, da, da. Det er da meget godt klaret, synes jeg. Ja. Fantastisk dans. Jeg er virkelig ked af, at man ikke når sig. Man føler sig vildt sexet. Nej, jeg synes, man føler sig ikke sexet. Jeg føler mig altid sexet.